Filmer ikke? Ja. Hva? Musikken kikser sgu lidt. Jeg håber ikke, at nogen kikser også. Det må da være hårdt for bare helt kroppen og så højt op. Og vi skal lige henspille til publikum om at trække op langs på siden. Vi må ikke være bane kanonen. Ja, det er billeder, det er fantastisk. Det er et uddøende rar, det må man sige. Der er noget, der skal bruge. Har en god balance. Læg højere op. bevæger sig nu ned i Man skal ikke tage ret meget mere på, så kan man ikke se sig i enden af kanonen her. Kom ind til. Jeg håber, vi ser ham igen. Vi skal nok se ham. Det kunne ikke, at vi klapper forbi. Er du klar til at tage et billede? Jamen, det er fint. Hvad? Skriver du ham? Jeg har høj lyd. At der bliver absolut brugpar, så at kommunikationen mellem far og søn kan være til stede, fordi de skal ikke kommunikere lidt her. Det var mega hyggeligt bare at ligge dernede i. Larmer lige ned, ikke?